12,5. Ja, det er 12,7. 10,20 og 12,7, ja. Nej. Nej. 10,7, alt inklusiv. Okay. Så er der et brun her. Ja, det er der, jeg har været skrevet. Jeg skal bare... Sommertid. Så meget gerne. I er gået og set sådan. Langt, vinter lang. Der er Andreas og Jens. Nej, nu kan det ikke længere. Glædelig jul. Det er på den værste. Det er for den der, hvor det er gerne med. Det er bare at tilbage igen. Jeg har været ved hvor. Det kan være, at vi ser det samme som her. Ja, så det kan vi. Det var bare, at du skulle have indlæg. Og det er også 3. Og Alessia. ind lidt før. Men vi kan godt tage den røde op. Godt tage den røde op, ja. Ikke fordi vi så her. Vi står her. Vi står lige der. Ja, her er røde. Ja, den tror jeg også. Og nu er hun på praktisk op til Mølbo. Hvordan kan du da få det? Godt. Okay. Lige om ikke, hvis man kører ned, og lige op, så kan man også op til højre. Ja, lige oppe. Alle udsigtspunkterne. Man kan ligesom blive... Men vi skal op, så skal vi op over halvøen et sted, skal vi ikke? Ja. Og ser vi. Lad os komme. Jeg holder øje med, om der hele tiden er nogen omkring. Ja, nogen der bare løber tilbage til... Nå, lige herfra, og så... Mogens. Ja, vil du med der? Nej. Nå, stille og roligt. Du løber det. Nå, nej, men jeg tager den bare. Det bliver for langt for mig. Ja. Hvordan er det? Oh no! Nå, jeg skal have røvlet, ja. Hej.
godt, I vil komme. Og sikkert mange mennesker. Fordi vi måtte. Jeg tænkte, om der var nogen, der var Men ja. Mål på. Ja. Du optog. Ja, men det var, jeg tænkte, du sagde den direkte op igennem. I stedet for lidt rundt om, men det var ikke nogen. Du prøvede at være smart. Det var ikke... Men det var det der julesalat, der hænger ud. Men det skal være helt mørkt. Ja, vi har prøvet det. Du må lave den her. Du kan ikke spise den der blad. Så kan vi til næste år. Tak,